Hey, jeg skal bare have byttet den her. Hej så. Jeg skal bare have byttet den her. Har jeg ikke set dig før? Vent, har jeg ikke set dig før? Jeg har i de sidste 12 år lavet pranks. Men nu er det tid til at tage det til næste niveau. Jeg har nemlig samlet nogle af Danmarks absolut største prankers, og de skal nu konkurrere om, hvem der kan lave den bedste prank. Så i dag og de næste 3 søndage, der kommer der 4 forskellige prankvideoer op fra 4 forskellige creators, som alle sammen vil den samme ting. 1. At bevise, hvem der er den bedste pranker i Danmark. Og 2. At vinde de 50.000 kroner. Og dem, der bestemmer, hvem der vinder, det er jer. Så efter de næste 4 videoer, der kommer der en video op, hvor I skal gå ind og stemme på, hvem I synes, der har gjort det allerbedst og fortjener titlen som Danmarks bedste pranker og vinde 50.000 kroner. Så går jeg klar til grin, tårer, overraskelser og en masse sjov, når vi sammen finder ud af, hvem der fortjener titlen som Danmarks bedste pranker. I det her afsnit, der kender du this tour til at lave en prank. Tror I, den slår Shazza Mika sidste uge? Lad os finde ud af det. I må gerne gå normalt. Nå, ja. Okay. Hvad så, boys? Hvad så? Er I klar? Ja, totalt klar. I har sgu forberedt en prank, så lad os bare tage den fra bunden af. Hvem skal den her prank gå ud over? Jamen, den skal gå ud over, danskerne. Vi skal ud i offentligheden, og vi skal ud og lave noget sjovt. Det skal gå ud over så mange som muligt. Altså, hvad snakker vi? Snakker vi på Strøget, eller snakker vi i storcentre? Snakker vi til familiefødselsdagen? Hvad snakker vi? Vi snakker storcentre, vi snakker Strøget, vi snakker gågaden, vi snakker ud i det offentlige rum og ud og tage røv på folk. Ja. Har I noget inspiration med? Det har vi. Vi har inspiration med, og jeg tænker faktisk lige, at vi skal se det. Vi har taget udgangspunkt i en prank, som vi har set på TikTok. Sygt. Wake up, guys. Så de vågne op. Mm-hmm. Wake up, guys. Wake up, guys. Okay, det er en syg reaktion, det der. Fuldstændig. Tror I, det er opsat, det der? Det her tror jeg ikke er opsat. Det tror jeg faktisk ikke. Det tror jeg virkelig ikke. Det er et enægget tvillingepar, som ser fuldstændig ens ud, har præcis samme tøj på. Den første går hen, siger et eller andet random. Så siger man, okay, det lægger man ikke så meget mærke til. Men så kommer den anden lige efter. Præcis samme tøj, og præcis samme, du ved, det hele. Og siger præcis det samme. Og det er jo der, folk bliver fucket op, ikke? Og hvis der er nogen, der skal lave det, så er det jer. Så er det også du. Den passer perfekt til mig, Oscar. 100%. Jeg kan godt se, at det kan stikke af. Og jeg må indrømme, at Oscar og jeg, vi har ikke, jeg tror ikke, vi har talt så meget om det. Vi har i hvert fald tænkt rigtig meget på at lave noget af det her. Og nu har vi simpelthen mulighed. Ja. Og I tror, det kan vinde 50.000 kroner? 100%. Det tror jeg. 100%. Drengen, dagen er kommet. Vi har skaffet alt, hvad I skal bruge. Er I klar på det her? Sindssygt. Ja. Virkelig klar. Jeg bliver nødt til at sige, at I har valgt mest nøjerne af alle pranks. Jeg ved godt, hvis I ikke får lov til at filme alle de mennesker, som er i det her center, så fejler hele pranken. Ja, så vi ikke bruge det jo. Nej, vi ikke bruge det til en skid. Nej. Men altså, den her prank, vi har valgt, det er jo også kun nogen, vi kan lave på folk, altså, der ikke kender os. Ja. Ja, fuldstændig. Skal I bruge nogle props? Ja. Ja, vi skal i hvert fald vi skal have mikrofoner på. Vi skal have skjult kamera. Ja. Gerne to. Ja. Og så skal vi sådan set bruge noget identisk tøj. En hue, kasket. Ja. Vi skal bare lige hinanden fuldstændig. Ja. I har jo tænkt jer at lave 3 forskellige pranks i dag. Og der er jo under den første prank, der er der 3 pranks, I vil lave i første prank. Det er forvirrende. I vil lave 6 pranks i dag. Ja, faktisk. Vi vil faktisk lave 6 pranks i dag. Men det her, det kan jo virkelig fejle. I skal til ind og bytte. Men kan I ikke fortælle, hvad første prank den er? Jamen første prank går ud på, at vi skal ind og bytte nogle forskellige ting i nogle forskellige butikker, og så se, hvordan medarbejderne reagerer. Det bliver sjovt at se, når Elias først går ind og bytter noget, får whatever penge tilbage, og så kommer der en fuldstændig man til, der skal bytte præcis det samme. Forhåbningen er, at de står og tænker, at det her ikke lige sket. Ja. Det er det formål af med den her prank her, så vi håber, at få nogle mega gode reaktioner på det her. Skal vi ikke starte med Frelsen? Vi starter med Frelsen. Vi starter med Frelsen. Sådan. Fordi jeg tænker at bytte chokolade julekalender. Okay. Jeg synes, der er noget f***ing grineren i, at I kommer ind. Nu ved jeg ikke, hvad I har tænkt jer at sige. I bestemmer også 100% selv. Ja. Men der er bare noget sjovt, at I siger, det er ikke jul endnu. Jeg ved ikke, hvorfor f*** jeg får det her lort i gave. Eller sådan noget andet stil. Ja. Det er 100% op til jer, men det var det, der var tanken, der jeg købte. Okay. Det er lidt vigtigt, at vi siger præcis det samme. Vi skal sige præcis det samme, det er det. Jeg skal have byttet den her. Det er lidt for tidligt, det er jul. Ja. Så siger hun whatever. Jeg vil bare gerne have byttet den. Nej, du siger, vi siger bare, hey, jeg skal bare bytte den her. Så siger hun ja, og så siger du, det er lidt tidligt nok. Det er en julekalender. Ja. Hvem starter? Det er jo mest nøjende at være nummer 2. Ja. Er det ikke det? Jeg kan godt være nummer 2. Jeg okay. Kan godt være nummer 2. Oscar nummer 2. Jeg starter med at gå ind og bytte den her, og så kommer også lige bag efter. Bro, vi har den her. Vi har jo sørget for den her vogn, hvor der er et GoPro her. Ja. Den tænker jeg,
Mathias kører i position over foran butikken, og så får jeg vinklen langt væk fra. Ja, det er en god idé. Det er det, vi har drømt om det her, ikke? Ja. Eller det har vi ikke, men altså, det er sjovt, ikke? Det har vi lowkey drømt om det. Ja. Så lige nu der går jeg hele vejen udenom i centret for at kunne få en position, hvor jeg sidder med kameraet her og fanger hende. Det kan kun gå galt, det her. Det kan kun gå galt. Åh, han står der. Jeg tror, han skriver, at han er klar nu. Er du klar? Mathias, han går i position nu. Og Elias er i position. Hej. Hey. Jeg skal bare have byttet den her. Ja, til hvad da? Det er lige tidligt nok. Nå, har du lige fået den foræret eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Nå. Jeg har den her. Der er, når de er kommet over, ja, så tager vi det ikke tilbage. Det er fodbold. Så man kan ikke bytte den? Det er jo. Tak. Hej så. Jeg skal bare have byttet den her. Vi har kvartering på den også. Vi kan ikke sætte den på hylden igen, når der er sådan, den har været over disken. Nå. Ærgerligt. Det er i orden. Tak. I lige måde. Hej. Hej. Det er I lige blevet pranket. Kan vi godt se det? For dem. Ja. Er det okay? Det må vi godt. Det må vi godt. Tusind tak. Tak. Det gør vi i hvert fald. Tak for det. Har du nogen idé om, hvordan det der gik? Ja. Det gik jo ikke helt, som jeg regnede med. Nej, det altså, ikke. Vi ville gerne have haft en lidt større reaktion måske. De virkede også sådan. De snakkede ikke så højt. Det kan være, det kommer til at fungere bedre, når man rent faktisk lægger en ting, og ja, de tager imod tingene. Ja, og det kan de det næste sted. Det kan vi. Vi skal nemlig i Sportsmaster nu og have byttet næste ting. Ja. Så, så prøver vi igen. Skal I lige se tingene, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Ej, hvor er du sindssyg, mand. Det her, det er badedragter. Ej, jeg synes, det kunne være fucking sjovt. Altså, min tanke var sådan noget, at man kommer ind og siger, at jeg synes ikke engang, det er sjovt. Det er slet ikke min størrelse. Jeg elsker designet, men det er ikke min størrelse. Kunne det ikke være griner? Det er slet ikke min størrelse, det her jo. Så, hey, undskyld. Det er ikke sjovt mere. Det er ikke sjovt mere, det her. Jeg... Det er bare griner, at sige. Jeg elsker designet, men jeg kan ikke komme ned i den. Altså, prøv at se. Altså, kan vi prøve at binde sko i den her? Altså sådan, så der ligesom sker noget i udvekslingen. Bare så han har mindre mulighed for at spørge mig. Du starter. Jeg starter. Fedt. Er vi klar? Go. I kører bare. Jeg ved ikke, om han spottede mig. Jeg kan ikke gå ud igen nu. Ej. Altså, jeg synes ikke, det er sjovt mere. Jeg har fået den her i gave, og altså, jeg kan ikke komme ned igen. Så jeg vil høre, om jeg kunne få nogle penge tilbage på den i hvert fald. Ja. Har du en ting med? Ja, det har jeg. Jeg har den her. Hov, snørbånd. Kan jeg få kontant? Den har den 12 lande. Jeg håber. Nu må vi se, når jeg går ind. Tak for det. Nej, tak. Lige måde. Hvor er det fedt. Jeg synes ikke, det er sjovt mere. Undskyld. Jeg synes ikke, det er sjovt længere. Jeg har fået den her gave, og jeg kan godt lide farven, men jeg kan simpelthen ikke passe den. Kan jeg få penge tilbage? Jeg har en kvartering. Det er snørebånd, altså. Der er kontant. Tak for det. Ja, tak. Tak. Jeg er nej, lidt fordi man står jo bare og siger ikke noget. Sagde du ikke noget? Bandt du sko? Ja, jeg bandt sko. Okay, fedt. Men jeg fedt, tror, jeg gjorde det for sent. Han blev lidt overrasket over, at jeg sagde, at jeg ikke synes, det var sjovt mere. Så kan jeg godt se, okay, det var kraftedeme noget mærkeligt noget at sige. Hej, undskyld. Hej. Vi har lige været ind og lavet lidt sjov med dig. Ja. Ja, vi filmede noget. Ja, jeg kunne godt fornemme det. Jeg kunne godt genkende det. Ja. Hopper du på den, eller hvad? Ej, jeg kunne godt se, der var lidt. Der var et eller andet. Ja, ja. Ja. Men nu var det også mig, der havde salt. Jeg vidste nok godt, der var et eller andet.
Ja, det tænker jeg. Og du havde godt gennemskuddet lidt, måske. Okay. Især da, efter da du kommer ind igen anden gang, der kunne jeg nok godt, at det havde været lidt sjovt start. Ja, beklager igen. Alle dine kolleger har vidst det, så de har bare kastet under bussen. Fuldstændig. Tak for det i hvert fald. Jamen, god dag. Tak. Det var halvt. Halvt, jeg ved det ikke. Vi har kun ét go mere, drenge. Vi har kun ét go mere. Altså, det er virkelig svært. Jeg troede, det her er virkelig meget svært. Det er fra Imerco. Øj. Jeg synes, det var grinerende, I kommer ind og siger, den er pisse fed. Ja. Men det er bare ikke lige min far. Nej. Jeg ved det ikke. I kører selv, hvad I gerne vil sige. Jeg har lige fået den her med min mormor, og jeg skal til fodboldkamp på lørdag. Det ved du godt, det kommer ikke til at ske jo. Kan jeg få penge tilbage? Ja. Jeg skal komme op og være frustreret. Jeg har lige... Jeg starter, eller du skal starte? Så vinder jeg vel. Jeg starter. Jeg skal jo vide lige præcis, hvem du går hen til os. Ja, det fortæller jeg, når jeg kommer ud. Ja, fordi jeg skal ikke gå hen til en anden. Nej. Held og lykke. Tak. Godt tak. Så kører vi. Også i. Bravo 6. Going dark. Okay. Er det bare nu, eller? Ja. Hvis du har lyst. Vi kan også vente til i morgen, hvis det er. Nej, det er fint. Vi kører. Vi er klar. Vi kører. Hej. Det er fordi, at jeg har lige fået den her i gave af min mormor. Ja. Og altså, det er sådan, at jeg har en fodboldkamp på lørdag med drengene. Og det kan du godt se. Det kommer ikke til at ske. Desværre. Ja. Så altså, hvad kan vi lige gøre ved det? Altså, vi kan bytte det til en anden drikkedunk, eller... Altså, hvad ville du selv have gjort? Har du en drikkedunk? Jeg har en drikkedunk, men den er ikke pink. Altså, det er mere farven. Ja. Der er lidt træls her. Du kan også få pengene tilbage. Det er op til dig. Ja, det tænker jeg. Pengene tilbage. Er det en ny butik? Om det her er en ny butik? Ja. Nej, ikke som sådan. Så. Perfekt, mange tak. Tak for det. Værsgo, god dag. Lige måde. Den her lander 100%. Hvor det? 100%. Okay. Den er byttet. Okay. Jeg sætter lige en timer på 5 minutter, og så går vi ind igen. Jeg sagde, at det vil du godt se, det kommer ikke til at ske. Og så grinede hun, fordi hun bare tænkte, fodboldkamp med drengene, og så kommer jeg med en lyset dunk. Det kommer ikke til at ske. Det kommer netop ikke til at ske. Det. Presset, det kommer op i hovedet nu. Altså, du kan da bare gøre det igen. Ja. Yeah. Så prøver vi. Men jeg har fået den her med mormor, og jeg skal til fodboldkamp med drengene her på lørdag. Ja. Det kan du godt se. Det kommer ikke til at ske. Ja. Så altså, hvad kan vi gøre? Du var herinde for lidt tid siden. Hvad? Med præcis den samme. Nej, jeg har ikke været herinde. Jo, det har du. Nej. Jo, du har lige været herinde med præcis den samme. Hvad mener du? Også med et byttemærke. Hvad mener du? Jeg har ikke været herinde. Jo. Nej? Jo. Altså, det er første gang, jeg er herinde i dag. Har du en kvittering på den? Jeg har ikke kvittering. Det er ellers en flot butik. Er den ny? Det er lidt sjovt, du siger, at jeg har været herinde i dag, fordi jeg har ikke været herinde i dag. Nej, det er bare meget sjovt, at der lige har været en, der både ligner dig og siger præcis det samme som dig. Der ligner mig? Ja. Og også lige har sagt, at han har fået en sådan en her af sin mormor. What? Ja. Altså den der? Ja, den jeg har her. Det er jo fuldstændig vanvittigt, jo. Som jeg har taget retur. Det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg lige skal sige til. Altså. Jeg skal i hvert fald bare have pengene tilbage på den der. Ja. Det, altså, jeg kan jo ikke komme op til fodboldklubben med den der. Nej, altså. Men jeg synes bare, det er lidt mærkeligt, at der er lige en, der kommer ind og har sagt lige præcis det samme. Ja. Jamen og det... præcis samme sætning, præcis samme måde at stille det hele op på. Okay. Ja.
Ja, det lyder da også lidt mærkeligt. To sekunder, så kan jeg lige. Ja, det er i orden. Ja. Står jeg filmer herinde? Eller udenfor? Hvad mener du? Jeg vil filme noget til et eller andet YouTube eller sådan noget. Nej. For du har været inde to gange. Jeg har det også på kameraet. Jeg har kun... Jeg er lige kommet ind. Altså, det er det eneste gang. Det er det eneste... Hvad så? Jamen! Hvad sker der? Hvad sker der? Ja, hov, hvis jeg skulle lige have mikrofonen med. Hvad sker der? Jeg tør ikke gå ind og hente mikrofonen, bro. Hvad sker der? Hvad skete der? Jamen, det virkede f***ing sindssygt, men det blev lidt sure over, at vi var inde og filme. Vi havde fået lov, ikke også? Jo, jo. Vi havde fået lov til at filme her. Jeg har fået lov. Så hvad? Det virkede det? Det virkede sindssygt godt. Vi blev totalt forvirret. Altså totalt forvirret. Men er hun okay? Punkt, hvor hun faktisk blev irriteret, eller sådan blev sådan lidt. Den var sindssyg, den her prank. Klasse, for det var svært for mig at fakte argumenter til sig foran hele tiden. Jeg fik det så nøjere end anden. Det må bare sige. Vi har lige snakket i 20 minutter med en vagt. Du er suspicious, bro. Altså, jeg ved ikke, hvad du laver. Jeg ved ikke, hvad du laver det om bag de der pander der. Hvorfor det tager så lang tid for dig at vælge, hvilken størrelse du skal have. Cirkulerer rundt i 20 minutter inde i en butik, så tilkalder de to vagter på dig. Vagterne handlede slet ikke om jer. Vagterne handlede om ham. Der står bare to vagter oppe ved siden af mig ved disken. Og så kan jeg bare se, at de bare står sådan her og kigger hen imod dig. Ja, men... Altså, jeg vil sige, at den her prank, den lykkedes. Den var lykkedes. Den lykkedes. Det var, hun blev virkelig overrasket. Tredje gang i lykkens gang. For den. Vi klarer den. Godt lavet. Vi skal til vi skal næste. Vi skal til næste. Vi har ramt strålen. Fuldstændig. Det er vi. Og jeg tror faktisk, det er helt perfekt. Jeg tror, det er helt perfekt til det, I gerne vil lave nu. Fordi vi kan skjule os meget bedre, og det, I gerne vil lave, er hvad? Det, vi skal lave nu, det er, at vi skal lave en forvirringsprank. Eller ja, de er sådan set alle sammen, den her. En déjà vu prank. Ja, vi skal få folk til at tænke, at det her ikke lige sket før. Ja. Hvor vi går forbi dem, siger noget mærkeligt, gør noget mærkeligt, og så kommer den anden lige bagefter og gør det samme, og så stopper de op og tænker, at det skete lige to gange, det der. Ja. Hej, undskyld. Ved du, hvor H&M er? H&M? Ja, det ligger der. Åh, det ligger der. Tak. Bare gå. Undskyld, H&M. Ved du, hvor det ligger? Hun er lige ved at flække, er hun ikke det? Den er f***ing fed, den der. I ramme 3 der. Hun er stadig helt forvirret. Vi laver fisk med dig. Fik vi dig? Ja. Ja, fedt, du gad at være med. Det er vi glade for. Vi kan ikke forstyrre mere. Klasse, mand. Fedt. Okay, hey, der går en pige i sort coat, hvid t-shirt. Hun går sammen med en pige, der har briller. Ja. Så er vi. Undskyld, ved I, hvor H&M det ligger? Ja, nede og så til venstre. Lige her rundt om? Ja, bare ned og så til venstre. Så er det igen. Tak for det. Hej, undskyld. Ved I, hvor H&M er? Fordi jeg har gået herop og lidt og frem tilbage. Du skal ned af. Hvad? Hvor er det i tvilling henne? Hvad mener du? Tvilling? Jeg kender godt jeres YouTube-kanal. Jeg har ikke nogen tvilling, jeg aner ikke, hvad jeg snakker om. Det er okay. Jeg tror, det er den her vej. Nej. Ja, der er god reaktion. Ja, okay. Det er en prank. Det er en prank. Hvor er kameraet henne? Kameraet er helt deroppe, man. Der er kæmpe. Jeg kan lige vinke. Vi har gode reaktioner nu. Dreng, hvor ligger H&M hen? Herovre, til venstre. Åh, der, ja. Tak. Flying Tiger Copenhagen. Ved du, hvor det er han? Hvad for noget? Flying Tiger. Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Jo, tak for det, dreng. Så lidt. Hvad er det, dreng? Hvad så? Sorry, man. Er det til video? Ja, vi står og filmer deroppe. Oh, så godt, Alexander Husum, du gør. Ja, lige præcis. Så fik vi jer, eller hvad? Ja. Skørt liv, det her. Der kommer to tøser nede på broen. Den ene, hun går med en cykel. Det er to blonde. Bare, vi kører nu. Ja. Undskyld, må jeg spørge noget? Ved I, hvor Flying Tiger er hen? Ja. Hvis du faktisk går igennem lige deroppe. Er det deroppe? Der er den der lille smøge. Okay, ja. Derude ved McDonald's, så kommer den lige derude. Jeg prøver at finde den. Tak. Ja. De går og griner af dig. Nå, det er nok fordi, du gik den forkerte vej. Jeg gik den forkerte vej, ja. Det var fejl, Vi sender bare den næste.
Hej, undskyld. Må jeg ikke lige spørge, ved I, hvor Flying Tiger er? Ja, lige derinde. Imellem der. Hvorhen? Herinde? Ja. Okay, mange tak. De går og tænker, what the fuck? Klasse, mand. Klasse. Hej. Hej. Jeg laver fint med jer. Hallo. Fik vi jer? Nå, I vidste det godt. Ja. Åh, så helt pranket blev I ikke, eller hvad? Fedt, tusind tak, fordi I var med. Hello. Undskyld, vi forstyrrer jer. God tur videre. Ah, hej. Det var god. Fedt, mand. Det var god. Shit. Det er nøjeren at gøre det her, synes jeg. Man skal lige over på den anden side, så bliver det sgu... Så er det meget hyggeligt. Folk er søde jo. To piger, en med en hvid rygsæk og en blå trøje. Har jeg ikke set dig før? Nej. Ja? Nej, ikke. Altså, nej. Nå, altså, bare my bad. Vent, har jeg ikke set dig før? Nej, okay, hvad sker der? Okay, men det er sjovt. Har jeg ikke set jer før? Ja. Okay. Er det godt? God aften. Vent lidt. Der går en lille knejt med hans mor. Lige langt, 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 langt. Venstre, venstre, venstre. Der, helt ude. Venstre, der. Har jeg ikke set dig før? Jeg synes, jeg har set dig før. Eller hvad? Det kan også være, det er bare mig. Ja. Ja. Den bliver f***ing god, den der. Har jeg ikke set dig før? Stop. Helt ærligt. Den kender jeg ikke. Hør, må vi ikke få et billede? Et billede af mig? Det er da mig, der skal have et billede med jer. Jeg har min bror, jeg kan bare ikke finde ud af, hvor han er henne. Har I mødt ham? Jamen, han ligner dig. Hvor gik han den vej, eller hvad? Det gjorde han. Jeg er nødt til at finde ham, tror jeg. Må vi få et billede? Bliver I her, så finder jeg ham lige. Hej! Prank! Vi laver sjov her. Hej, hyggeligt. Hej, goddag. Hej. Hej. Du vil gerne være med, hører jeg. Ja. Optur. Ja, for jeg hører her. Kæmpe fan. Ej, det er vi glade for. Jeg tror, det var den sidste. Var det ikke det? Stærkt. Godt. Jeg synes, det er f***ing kæmpet. Altså, hold kæft, vi har haft mange nedture i dag. Jeg var lige ved at bakke ud. Ja. Og så lige pludselig, så gik det bare. Pisse godt. Du må faktisk lige ved at sige, jeg kan ikke mere. Hvordan synes I, det gik? Og jeg synes, vi starter hårdt ud, synes jeg. Det er noget mere nøjere, end man lige tror, det her bliver. Ja. Altså, det er noget mere sværere, end vi lige havde regnet med, faktisk. Altså, jeg synes virkelig, vi har udfordret os selv. Vi har rent faktisk taget en prank, hvor det ikke er nogen, vi kender, men sådan, altså ren strangers, som vi tager på gaden. Man skal stemme på os, fordi at vi har virkelig skubbet grænser i den her prank her. Altså, vi har virkelig skulle ud på kanten og presse os selv til at gøre noget, man faktisk ikke havde lyst til. Men altså, vi ville det her så meget, at så man skulle bare nødt til at gøre det anyways. Yeah. Og så har vi bare gjort os sindssygt umage med hensyn til den her prank her. Det har virkelig taget lang tid at filme og krævet mod at filme, så vi håber selvfølgelig, at I har tænkt jer at stemme på os. Lige præcis. Det var anden prank ud af 4. Skriv meget gerne ned i kommentarerne, hvordan I synes, kender du det? De klarede den, og så laver også meget gerne en liste, hvor I bedømmer dem ud fra de her parametre. 1. Hvor god I synes reaktionen den var fra 1 til 10. 2. Hvor gennemført I synes det hele pranken den var fra 1 til 10. Og 3. Hvor meget I synes, de fortjener at vinde det her prankshow og de 50.000 kroner fra 1 til 10. Og så skal I bare glæde jer til næste uge, hvor tredje prank kommer, hvor det er Seb og Johannes, der skal på spøgelsesjagt.